Så er vi klar. Det er godt. Og det siger bare til den film. Jeg starter. Du er startet. Og Morten, hvorfor har du valgt at være personlig træner? Jeg synes, det er fedt at være personlig træner, fordi at man kan være med til at hjælpe folk til at nå deres mål, om det så er enten at få muskelmasse, eller tabe sig, eller bare forbedre ens sundhed. Det synes jeg er rigtig interessant at kan hjælpe folk med det. Og det er jo tit, at de ting, som der er meget naturligt for mig, det er overhovedet ikke naturligt for folk, der ikke er vant til at bevæge sig. Nej. Ja. Kan man mærke på folk, om træning påvirker deres humør? Ja, altså det er jo sådan, når man træner, så udskiller hjernen de her endorfiner til at starte med, som der er sådan nogle, sådan glædeshormoner faktisk. Det sker jo ved alt, hvad aktivitet faktisk kroppen gør. Så det er jo faktisk videnskabeligt bevist, at du bliver gladere af at træne eller af at bevæge dig generelt. Og det synes jeg også godt, jeg kan mærke på de kunder, jeg har haft. Helt sikkert. Så det påvirker også dit eget humør, når du træner? Ja, selvfølgelig. Altså, jeg kan mærke stor forskel på de dage, hvor jeg er nede og træne. Nu træner jeg 6 gange om ugen. Jeg synes, det er sværest ikke at træne den 7. dag, fordi jeg kan mærke på mit humør, at jeg bliver sådan lidt mere dvask af det. Så jeg kan tydeligt mærke, at jeg bliver gladere af at træne. Ja. Hvordan er din kost så, nu hvor du er fitnessinstruktør? Jamen, jeg prøver egentlig at leve så sundt som muligt. Både sådan købe økologisk og prøve at få de sådan vitaminer og mineraler, som jeg skal have, og selvfølgelig proteiner og kulhydrater og så videre, som jeg føler, min krop har behov for at den kan opbygge sig efter træningspas og så videre. Så det tænker jeg meget over, helt sikkert. Tror du så, du kan have samme livsglæde, hvis du ikke træner? Altså, hvor du siger, at du er glad af det? Nej, det synes jeg faktisk ikke, jeg kunne. Men jeg tror også, det for mig er blevet, at træning en stor del af mit liv, og det er blevet min livsstil. Så jeg vil mene, at jeg vil helt sikkert være et sure menneske, tror jeg virkelig, på flere områder. Jeg kunne slet ikke forestille mig ikke at træne, faktisk. Nej. Hvilke fordele kan du så se ved at leve det sundt liv, sådan med træning og sund kost? Altså det er jo sådan, at du forebygger jo både livstruende sygdomme med træning og sådan noget. Det er jo også videnskabeligt bevist. Så chancen for eksempel sådan noget med kræft og diabetes og så videre, den er bare mindre, hvis det er, du træner. Derudover så din livskvalitet forbedres jo også, altså chancen for, at os, der træner og bevæger os nu, at vi kan bevæge os frit, når vi er måske 60 eller 70 eller 80 år, er jo også bare større. Altså det vil sige, at folk, der ikke er aktive nu, jamen, de kan jo blive sådan mere, immobile, eller sådan, de kan ikke bevæge sig så meget, eller kan have dårlig ryg og dårlige hofter og så videre. Der synes jeg, der gør man et godt stykke arbejde nu, med at så kunne leve et godt liv senere, når man bliver tusse gammel, ikke? Ja. Så lige til sidst, kan du mærke en forskel på livsglæden ved de mennesker, du har hjulpet, altså dem, som du personligt træner for? Ja, det synes jeg helt sikkert. Jeg synes folk, de bliver virkelig glade, når det er, de ser resultater. De bliver virkelig glade, når de ser, at okay, det kunne virkelig lade sig gøre at tabe sig bare 5 kilo for eksempel, eller sådan noget, ikke? Så folk, de bliver jo mega glade af det. Og det vigtigste er også, at de bliver motiveret. Så den her motivation kan de jo så tage med sig, og så måske tabe 5 kilo mere, eller være sådan, nu skal jeg også spise noget bedre, og nu skal jeg træne noget mere, og sådan noget. Så helt sikkert. Ja, super. Tak for det. Velkommen.